Jeg hedder Inge. Velkommen til Inges Dekorationer. Vi skal i dag binde nogle sensommerkranse. Og jeg har allerede været i gang med nogle rølløkkekranse. Og der er en, der bare er helt grøn, der er bundet af bladene af rølløkken. Og så nogle af dem har jeg bare bundet med blomster, og en af begge dele. Og de her blade her, dem skal man binde sådan rigtig tæt, fordi at, det er sådan noget, der krymper rigtig meget, når det er sådan, at det tørrer ind og visner. Og selvfølgelig bliver de brune, men så grunden til at jeg har bundet dem, det er fordi, at så kan jeg egentlig også nyde dem nu rigtig meget, så flotte som de er. Og så kan jeg spraye dem, når det bliver jul, med noget forskellige spray og noget. Men det kan I følge med på hjemmesiden og se. Her er en, jeg har bundet af noget græs, og ellers så kan man altid binde af korn. Og i dag skal vi binde en lille krans lige, en hurtig bare lige for at I kan se hvordan, af lavendler. Og lavendler ligger her. Og de dufter så dejligt. Skønt, skønt. Det jeg gør, det er, at jeg binder lige 2 elefanttråde sammen. Man kan også bruge den grønne tråd her. Den er ikke så kraftig, det er en 0,9'er, men den ruster ikke. Så er man i hvert fald 100% sikker, hvis man vil have den hængende ude på en dør eller noget, hvor der kommer vand. Man kan lige tage en vase eller et eller andet og sætte den rundt om for at gøre den rund. Og de her Sankt Hans-urt kan man også bruge til at binde af. Og bladene kunne man eventuelt også bruge af de her georginer her. Men det er ikke det, vi skal i dag. I dag skal vi binde af lavendler. Jeg starter med at sætte tråden rundt om her. Sådan der. Kransen heroppe har jeg bundet med kobbertråd, den her, og rølløkkerne har jeg bundet med den grønne myrestråd. Og lavendlerne, der plukker jeg bladene fra og bruger dem, og så bruger jeg blomsterne for sig selv. Det er også nogle små buketter af gangen til at sætte på, og så binder jeg rundt om med tråden. Så den der. Det går lidt hurtigt det her, fordi at vi skal ikke sidde og komme til at kede her. Så skal vi have nogle af blomsterne på. Det mange gør fejl, når de binder kranse, det er, at de binder det alt for systematisk. Altså mange mennesker er jo matematikere, ikke? Og så tror jeg, det skal være sådan helt fuldstændig regelmæssigt skiftevis. Det kan man selvfølgelig også, hvis det er den slags kranse, man vil have. Men det er ikke det, vi skal lave i dag. Så skiftevis her med lavendlerne og det grønne. Så når jeg kører min tråd tilbage nogle gange, ikke om vi skal have zoomet lidt ind, så I kan se, hvad jeg laver. Det her visne noget her, det vil vi selvfølgelig ikke have med i vores krans. Det skal nok visne hen ad vejen. Men den her lille krans her, det bliver sådan en, der kan hænge inde i stuen og dufte rigtig dejligt i lang tid. I gamle dage, der brugte man jo lavendler til at lægge ved sit tøj. Så laver man sådan nogle små poser og syet ind i sengetøjet, for eksempel. Og så havde man det til at lægge sammen med sit tøj, så det kunne komme til at dufte dejligt i løbet af vinteren. Men som sagt, I kan binde kranse nu af næsten lige meget, hvad man har. Det korn, man har ude på marken, men nyd dem nu i hvert fald, og så kan vi altid spraye dem til jul, så de lige giver, så får de et helt andet udtryk, når de er blevet visne. Men jeg binder alligevel lidt tæt, fordi at det bliver mindre, når det tørrer ind. Når jeg nu når helt om til her, hvor jeg skal til at samle den, så tager jeg mindre og mindre stykker, så jeg ikke har de her grimme ender til at sidde og fjolle rundt herom og stikke ud over. Så vi skal lige have klippet nogle af de her ender af. Bare derud med det. Vi rykker ud i det dejlige solskin i dag, fordi nu kom sommeren endelig.
Og det er vi glade for. Vi laver sådan en lille krog her. Så. Jeg er lige ved at nå enden her.